skal vi lave noget rigtig spændende. Og man kan godt se højdeforskellen på mig og Mango altid. Sådan der, skal jeg filme mig, eller skal jeg filme dig? Men du er også virkelig høj. Hvor høj er det, du er? 191. 191 cm, og jeg er 1,62. Jeg har ikke lange nok arme. Nej, men det er jo ikke koldt. Men i dag skal vi noget rigtig spændende, fordi at vi skal male hinanden, uden at vi sådan der ser det. Giver det mening? Ja. Jeg tror, det bliver rigtig flot. Det bliver så flot. Hvad sætter vi timer på, sådan, så man kun har 20 minutter eller sådan noget? Okay. Men det er fordi, jeg kender dig, ellers så kan du bruge 1,5 time på at male det der, eller sådan noget. 20 minutter eller en halv time? Halv time. Okay. Skriv ned i kommentaren lige nu, hvem du tror maler den flottest. Tror du, jeg maler Mango flottest, eller tror du, Mango maler mig flottest? Det er selvfølgelig mig. Skriv ned i kommentaren, at min bliver flottest. Stem på mig, stem på mig. Stem på mig. Så vi har købt 2 og så er nu her lageret. Og Mango er ved at bygge en skillevæg. Altså hvert minut kommer til at blive dyrebart her. Er vi klar? Mit maleri bliver rigtig flot. Har du set min telefon? Den ligger derovre. Min telefon bliver væk fra mig sådan der vitterligt 50 gange om dagen. Ej, jeg bliver nødt til at vise jer de sokker, jeg har på i dag. Regnbuesokker på. Rainbow. For jeg føler, der er ved at være lidt en serie af, at jeg altid viser mine sokker i alle mine YouTube-videoer. Jeg har det med at komme til at blande mine farver. Og så i stedet for alle mulige flotte farver, så har jeg bare 8 forskellige brune. 30 minutter, og den er startet. Laver du baggrundsfarver og alt muligt? Min bliver så meget flottest. Nej, det er så grimme, når der er en baggrund på. Ja. Ej, vi skulle da have haft noget vand med heroppe, så man kunne skifte farve. Det henter vi om lidt. Okay. Nu prøver jeg at lave din hudtoning. Blander du farverne? Ja. Rigtig kunstner. Ja. Der skal meget mere hvid i din hudfarve, end jeg lige har tænkt over. Ej. Altså ikke fordi du er bleg. Jo. Ej, nu er vi der. Må jeg se min hudfarve? Nej. Okay. It's a surprise. Hvad starter du med? Dit hoved. Bare sådan min hovedform? Eller har du bare tegnet et ansigt? Jeg har bare lavet en cirkel. Hvad er en cirkel? Prøv at vise dig over, hvad du har lavet. Du må ikke kigge på den. Nej, jeg kigger på dig. Du må heller ikke kigge, jo. Det gør... Nå. Wow. Er du tilfreds indtil videre? Ja, den bliver flot. Det vil jeg da sige var lige Mangos hudtone. Nu skal jeg blande din hårfarve. Jeg er meget en blander. Altså, vi har en halv time, og du bruger halvdelen af tiden på at blande farverne. Jeg har malet på mine bukser. Ej, det her hår blev overhovedet ikke, som jeg troede, det skulle blive. Det er faktisk meget kritisk. Nej, nu ligner du Justin Bieber. Jeg skulle have malet Justin Bieber. Ja, så har jeg også stemt på dig. Ja. Wow, det blev meget flottere nu. Det er ret hyggeligt, det her. Ja. Det savner lidt, at der ikke står 2 kasser imellem os. Hvorfor? Så du kan lure på mit maleri? Så jeg kan holde din hånd. Okay. Det gjorde det ikke, havde. Ja, jeg ved det godt. Det kliver det ud. Det siger du altid, du vil gøre, og så gør du det ikke, så Det prøver er du det rigtigt. bare. Nu prøver jeg det her meget, fordi du lige har sagt det. Det er faktisk rigtig altid sådan her, ej, det klipper jeg ud. Og så er det bare det første klip. Ja, det når altid det final cut. Det er fordi, at jeg kan godt lide det der sådan lidt autentisk. Ej, du er virkelig flot lige nu på den her. Men kig. Prøv at se, det skrider fremad herovre. Må lige se øjne, hvordan øjne ser ud. Nu henter jeg altså noget vand. Mine ben, de sover. Jeg har taget noget med i tasken. Det kan være, vi skal bruge det. Ej. Sådan nogle små øjne. Det kan være, vi skal bruge dem på Mango som øjne. Kunne det ikke være mega sjovt? I får lige lov til at se mit maleri indtil videre. Jeg har lavet et øje. Prøv lige at se, hvor meget tid jeg har brugt på at hente vand og sådan noget til os. Du har også skæg jo. Det har jeg ikke lige tænkt over, at jeg skulle tegne. Altså en del af mit udtryk i min kunst er jo, at der ikke er nogen ansigter på. Mango er sådan en real artist. Real artist. Det skulle jeg have sagt i starten. Ja, du var sådan en, der maler og sådan en kunstner. Ja, så de vil stemme på mig. Mango, han laver jo også rigtig meget musik, så jeg har sagt, at jeg synes, at han skal spille guitar og synge en sang i den her video. Jeg har ikke lige helt fået ham overbevist, men Okay, se, hvis jeg vinder, så kan vi godt aftale det. Ej, det ligner limonade, det der vand. Vil du drikke det? Ja, jeg har lidt lyst. Har du ikke lyst? Nej, men du må meget gerne. Tror jeg ikke er sundt. Ej, jeg ødelægger det med dit skæg. Nu ligner du mere en huleboer. Jeg glæder mig vildt meget til at se den. For Helgoland. Var det maleriet? Det vendte sig bare om. Jeg kunne til at flippe det, så det lå ud af jorden. Jeg har glædet mig til det her i lang tid. Har du? Ja, Jeg synes også, det er hyggeligt. næste gang vil jeg godt have mere tid. Og du har jo cut i øjenbrynet. Det skal jeg lige lave. Nu er jeg nået til nogle sådan baggrundselementer, tror jeg. Altså sådan, jeg tror, du er lidt utilfreds med dit skæg, fordi dit skæg er jo virkelig flot i virkeligheden, ikke? Og det er helt sikkert noget af det, der halter mest på min. Men altså, det kunne være værre. Og så har du de flotteste brune øjne. Nu er Det synes jeg. du sød. Det er så. Hvad sker der for, at man blander farver, og så bliver de bare til brun, uanset hvad? Det er jo kritisk. Wow, hvor har jeg bare ikke lang tid til at lave dit ansigt. Har du ikke lavet mit ansigt? Nej, jeg har lavet alt andet. Jeg har en idé om, at jeg ikke vinder alligevel. Mine ben, de sover. Nu er det lige speedrun et ansigt her. Kig lige på.
Er det godt? Du er meget smuk. Tak. Passer godt med min tidsplan, det her. Det passer overhovedet ikke mig. Er den blevet flat? Jeg vil gerne have haft en halv time mere. Er den så grim? Nej, den er smuk. Bliver lidt presset derovre. Jeg synes, jeg skal bruge en ny farve. Jeg kan ikke finde ud af at blande farver. Så det var ingen af os, der slukker alarmen. Jeg er overhovedet ikke klar. Så tiden er gået. Smid alt, hvad du har i hænderne. Nej. Mango, vi er færdige. Nej. Ej, jeg er faktisk glad for den. Den ligner dig ikke helt, men den er rigtig flot. Okay, det er fedt. Altså, jeg havde taget sådan nogle her med, men jeg brugte dem slet ikke. Ej, jeg har taget snudekoder med. Hvorfor har du ikke sagt til mig, du havde den? Fordi de skulle være en overraskelse. Vil du vente fast? Okay, er du klar? Ja. Nu! Ej, du er da noget meget. Der er da sådan en baggrund og en regnbue. Tankerne er, at jeg har brugt så lang tid på at lave den her regnbue, fordi jeg vil gerne lave en lille farve, men jeg kan ikke finde ud af at blande de der farver. Så jeg prøvede på den rød, og jeg prøvede på den blå, og den blev bare sådan der mørkrød. Og så blev den sådan lidt brun, og så ja, men det var fint nok. Min mund er sød. Ja. Jeg havde 5 minutter tilbage, jeg var sådan, det kan være, at jeg skal begynde på det her ansigt. Min plan var, at hvis det hele bliver fyldt ud, så gør det ikke så meget, om der er sådan små detaljer, fordi det er færdigt maleri. Det kan jeg godt se. Hvorfor valgte du at lave en regnbue? Fordi du elsker regnbue. Det gør jeg. Når jeg ser en regnbue, så tænker jeg altid på dig. Ej, den er altså meget cute. Jeg synes faktisk, den er ret flot. Jeg synes, den ligner noget mere, end jeg har regnet med. I like it. Okay, er du klar til at se min? Okay. Oh my god. Okay, skal du lige have en tur? Okay, det her er dig. Så har jeg skrevet mango, og så har jeg lavet en mango. Den er ikke særlig. Det er faktisk en god detalje. Nogle noder, fordi du elsker musik. Og så har jeg også lavet en regnbue til dig, fordi at we love rainbows. Og så har jeg lavet et hjerte. Det er dig. Kan du se det? Det er da tydeligt at se. Du kan godt se, at jeg ramte hudtonen. Helt perfekt. Vi er begge to blevet sådan lidt orange, tror jeg. Ja. Så skal vi lige bytte her. Jeg skal holde den oppe, så man kan se. Undskyld. Ej, se dit øje! Du har ødelagt dig! Hvordan ser du ud? Jeg ser fin ud. Vil du lige lave et nyt øje, skal jeg? Vil du give mig dig? Mango tabte ned over sig selv. Nu er det sådan lidt zombie version. Hvor skrækker du sådan noget? Hvor skrækker du, så tabte du dit. Ej, jeg vil da se det der øje. Nu ved jeg da godt, hvad for en jeg vil stemme på. Skriv ned i kommentaren, hvem vi synes har lavet det flotteste. Er det mig, der har lavet det flotteste? Er zombie mango? Du tabte også min, jo. Jamen, den er da ikke blevet ødelagt. Nå, men skriv ned i kommentaren, hvem vi synes har lavet det flotteste. Om det er mig og zombie mango, der vinder, eller om... Eller mig, der har lavet det flotteste, detaljerede, fulde maleri af Mallemus. Det er jo mig, der vinder. Det er altså regnbuen herovre. Prøv lige at se skyggerne og sådan noget på det her. Vi har også overvejet lidt, om vi skulle lave hinanden i perleplader. Så hvis I gerne vil se en video, hvor vi laver hinanden i perleplader, så skriv det også lige ned i kommentaren. Hvilken en er flottest? Jeg synes, at jeg har vundet. Okay, skat. Ej, jeg synes faktisk, din er flottest. Sidste? Ja, jeg synes faktisk, du har vundet. Også mig. Ej, men det er kun fordi min er blevet til en zombie. Det var alt for den her video. Tusind tak, fordi I har haft lyst til at se mere. Og husk at gå ned og abonnere og like. Og vil du have afsluttet videoen? Okay. Tusind tak for at I så med, venner. Husk at gå ned og like videoen, hvis I synes den var god. Og så bare husk at trykke på subscribe. Og så husk at skrive til Malle på Instagram, hun er rigtig flot. Og så håber jeg, at I har sagt til jer selv, at I er rigtig smukke i dag. Hej. Ej, det var en god afslutning. Ja, jeg synes, det var meget godt. Altså, jeg kunne godt have fundet på at sige det. Undtagen det med, at de skulle skrive til mig, at jeg var smuk. Yeah. Men jeg hopper også lige over og følg på min Instagram, hvis I ikke gør det. Men ja, tusind tak, fordi I så med. Pas godt på dig selv. Hej. Vil du lave et nyt øje, skat?